Ja, god aften, og i Jesu navn rigtig hjertelig velkommen her til mit hjemmestudie på Nørrebrogade. Og jeg har sådan lyst til at bringe et lille ord her i aften, onsdag aften, og nu er klokken faktisk 5:12, så egentlig så skriver vi nu torsdag. Men det kommer så af, at i går, der oplevede jeg, at jeg bad til Jesus, og det gjorde jeg, fordi jeg blev inspireret af et ord, som jeg oplevede, han gav mig ved den hellige ånd. Og ordet, det kom fra Johannes kapitel 15, vers 4 og 5. Og jeg synes, det er nogle underfulde ord, og når det er frisk ved ånden i ens liv, så tror jeg også på, at det kan virke noget helt underfuldt, når man så også deler det med andre, fordi det er noget, som er givet nu og her fra Jesus. Måske det kan blive dig til gavn, måske ikke, men i hvert fald er det vidensbyrd om, hvordan Jesus er trofast og griber ind, når hans børn beder til ham. Jesus siger sådan her i Johannes: Bliv i mig, så bliver jeg også i jer. Ligesom grenen ikke kan være frugt af sig selv, men kun hvis den bliver på vintræet, således kan I heller ikke, uden I bliver i mig. Jeg er vintræet, I er grenene. Den, som bliver i mig, og jeg i ham, bærer meget frugt. Til skilt fra mig kan I slet intet gøre. Amen. Jesus siger, bliv i mig, så bliver jeg også i jer. Halleluja for det, Jesus. Altså, vi har faktisk noget, vi kan gøre for at leve tæt ved Jesus, som sagt. Vi kan blive i Kristus. Der står i Bibelen, at vi har fået magt til at kende den sande, og den sande, det er Jesus. Og Jesus, han siger så til os, når vi har lært ham at kende, bliv i mig. Ja. Her er altså ikke snak om, at vi skal sige til Jesus, jamen Jesus, hvorhen går du? Jesus siger til os, I ved godt, hvor jeg går hen. I har modtaget mit liv ved tro. I har modtaget den hellige ånd. Jeg har givet jer ordet og bønnen. Og Jesus siger, bliv i mig. Det er altså der, vi skal finde ham. Det er altså der i dette liv, vi skal søge ham. I ordet og i bønnen. Og Jesus siger så, når vi lever der, mediterer der og sammen med Herren, så bliver vi i ham. Jeg vil gerne komme med en lille kommentar til det her. Og det kom så af, at jeg synes, jeg har haft nogle dage, hvor jeg ikke rigtig havde søgt Herren på den måde, jeg synes, jeg gerne vil, eller på den måde, jeg sådan ligesom plejede at gøre. Og så tænkte jeg, jamen, jeg vil prøve at søge Herren på en helt speciel måde. Og der skete det på den måde, at jeg gik ind i bøn i det her ord, da det kom til mig, og så takkede jeg Herren for alle ting. Og så tænkte jeg, nu vil jeg lade mig lede den hellige ånd til, hvad Herren vil bruge mig til nu. Hvad er det Herren, han vil bruge mig til? Når jeg kommer til ham fuldstændig blank, som kan man sige et tomt hylse, som Herren må fylde med sin ånd, og lede i de forberedte gerninger. Som sagt, Jesus han siger, bliv i mig, til skilt fra mig kan I slet intet gøre. Så jeg må komme til Jesus for at få kraft til at gøre noget, for jeg ønskede at gøre noget i Herrens kraft. Jeg vidste bare ikke, hvad det skulle være. Jeg søgte Herren, og så kom der et ord til mig. Det lyder sådan her. Stil jer derfor til rådighed for Herren, som lydige trælle. I tilhører ikke længere jer selv. Jeres liv er købt og betalt. Ær derfor Gud jeres legemer, osv. Det var ord om, at mit liv er købt og betalt, og med det liv, som Jesus har givet mig, som er hans eget, der kan jeg ære ham med mit legeme. Det vil altså sige, i forhold til mit liv, kan jeg ære Gud faktisk. Han har givet mig visdom til, at jeg kan sætte mig til rådighed, så jeg kan ære Gud med mit liv. Det betyder altså, at Jesus ved den hellige ånd har købt mig fri til at tjene ham i hellighed og i tro, og i det daglige bliver ledt i de forberedte gerninger. Det er jo noget, som vi tit og ofte formentlig hører i kristen forkyndelse. Det er noget, som vi kender måske fra Bibelen, når vi læser og bliver ledt af Gud, den der virker at ville, for at vi kan vandre i de forberedte gerninger. Men når det er frisk og nyt ved den hellige ånd, så bliver det så skønt levende for en, og så har man lyst til at dele det med andre, fordi det er ånd og liv. Det her ord synes jeg var skønne, og jeg synes Herren den seneste tid har talt nogle ting til mit hjerte, som jeg er nødt til at fortsætte med at bede over og tage seriøst. Og det handler om, at ens liv, at ens indre menneske må have nok i Jesus. At sjælen må være tilfreds i ham og glad i ham alene, og at ens ånd må være fuldt ud tilfreds og tilfredsstillet i det, jeg lever i ordet med Jesus. Og at man med det må stille sit legeme til rådighed for at bruge kroppen til det, som Jesus ønsker, han vil med sit rige, og han vil bruge mig i sit virkes fremme, i sit riges fremme her på jorden osv. Så det synes jeg er gode ord til alle, at vi måske tænker over i vores liv, når Jesus siger, bliv i mig, for I kan intet gøre uden mig. Men hvad er det så, Jesus vil bruge os til? Hvad er det, han vil virke igennem os? Det tror jeg jo ikke, det er noget, der handler om, at vi skal leve vores eget selviske, gamle Adam-liv ud, men at Jesus vil leve sit eget liv ud. Og for vi kan det, der må vi blive i ham, for vi kan intet gøre os selv. Vi er overladt til ham, vi må falde på ham, vi må ligesom lægge vores liv på alteret, vi må bede Jesus om at tage vare på os, og så må vi lade os lede af hans hellige ånd i tro. Men jeg tror jo på, at før vi kan leve dette liv, der må vi faktisk overgives
til Helligånden. Vi må overgives til Jesus og Faderen og den Hellige Ånd med et overgivet hjerte, så han kan bruge os i gerninger. Fordi Jesus har en vilje udtrykt igennem den Hellige Ånd, men før vi kan tage imod det, blive lydhøre og tuned ind, stemt ind på de kanaler, Gud han taler på ved den Hellige Ånd, så tror jeg på, at vi skal ind og opleve en overgivelse til Jesus. For ellers er vi fyldt af os selv, ellers så står vi selv i vejen for Guds vilje, for Guds vilje er som himlen over jorden, den er ikke af denne verden. Og slæber vi stadigvæk rundt på meget af vort gamle kød, det gamle Adams liv, altså at det får lov til at styre os og lede os og tage magt over os, så tror jeg stadigvæk på, at vi er frelst, vi er stadigvæk født på ny, vi kan vandre med Jesus, men at komme ind i det her, man måske kan kalde det en fulde vilje, Guds fulde nåde i at vandre i en fuldstændig overgivelse, der tror jeg på, at vi skal ind og lægge vort liv på alteret på en helt ny måde. En ny indvielse, en ny overgivelse, som godt nok kun Jesus, han kan lede os til og tale til os om. Det skal jeg i hvert fald med. Der kan være ting i verden, tænkte jeg på, i forhold til det her ord, ting i vores liv, vores hverdag, som optager vores tid og vores energi og vores kræfter. Vores gamle adamitiske natur, tror jeg på, bliver inspireret af djævlen. Djævlen bruger vores gamle Adam til at få sin vilje med os. Djævlen har en vilje med os, og Gud har en vilje med os. Men djævlen ønsker, at vi vil bruge vort eget liv til at leve os selv ud. Og de ting, som frister vort kød, de ting, vi har interesse for, naturligt menneskeligt, dem kan djævlen udnytte. Det betyder ikke, at Gud ikke også kan bruge vores evner og vores egenskaber, hvis han får alt i sin hånd til at tjene ham. Men djævlen vil også gerne bruge ting i vores gamle kød, så han kan få os til at leve for os selv, egoistisk og selvisk. Tjene os selv, tjene vores behov, uden tanke for det, som Jesus han siger, og elske vores næste i kærlighed, og tjene næsten, som er, kan man sige, kongebuddet faktisk i det nye testamente, som Jesus han åbenbarer for os i testamentet. Hvordan skal jeg tjene Gud? Jamen, der er ikke nogen lov, men det, der er knyttet til at være en sand disciple, det er jo, elsk din næste som dig selv. Så er der det her med, at jeg bad i nat, og så synes jeg i dag, jeg læste i Bibelen, at jeg fik en salve, som på en eller anden måde satte nogle ting fast. Jeg kom til at tænke over, er der nogle ting, der binder mig? Er der noget, jeg har speciel interesse for, ud over det at være født på ny og vandre med Jesus? Og dermed vil jeg sige, der er der ting, som er til at kan optage min tid, mere end jeg tror, det er sundt i forhold til mit åndelige liv. Og så fik jeg et ord fra salme 120, hvor der står, jeg råbte til Herren i nød, og han svarede mig, Herre, udfri min sjæl fra løgnelæber, fra den falske tunge. Og det vil jeg godt knytte en kommentar. For alle de ting i vores liv, når vi er stille inden for Gud, hvor han peger på noget, som måske kan have tendenser til at blive afguder for os. Der er disse afguder, uanset tror jeg på, hvad de siger, hvad de forkynder os, uanset hvilket skalkeskjul de kommer i, uanset hvilken forudklædning ulven kommer i, så er de løgnelæber, fordi de vil tage mig væk fra Jesus, hvis jeg ikke tænker mig om måske, eller de kan i hvert fald tage min tid. Og hvis de er ude på at tage min tid væk fra Herren, så bliver de for mig, netop som David siger i Salme 120, så er de det, som David han siger, udfri min sjæl fra løgnelæber, fra den falske tunge. Og der er det altså godt, at vi kan få Guds ord ind over for de her løgnelæber dømt. Vi kan få den falske tunge dømt og sige, det kan godt være, at der er nogle ting her, som tager tid og energi i mit liv, men jeg er nødt til at dømme dem, fordi Jesus han er nummer 1. I Nye Testamentet står der også, at hvis dit øje forarver dig, eller hvis din hånd forarver dig, så prik øjet ud eller hug hånden af. Det tror jeg har en indirekte betydning, nemlig hvis der er ting, elementer i vores liv, som stjæler vores åndelige fællesskab med Jesus, så må vi ligesom vende ryggen og vandre væk fra det. Nogle gange kan vi gøre det stille og roligt, fordi vi ser, at det er den rigtige måde på at gøre det. Andre gange må vi være resolute og konsekvent og sige, hertil går et skel, jeg drager det her i tro, og jeg forlader det. Og der har jeg tænkt på, at det må vi jo hver især er til søge Herren og snakke med ham om disse ting. Jeg tror ikke på nødvendigvis, at man skal rense af sig selv dag og nat for sådan noget, men det er også det her med at tage vare på sin egen sjæl, tage vare på sit eget liv med Jesus. Vi skal jo hver især stå frem for Gud, og der tror jeg jo på, at vi har jo et ansvar for, hvordan vi vandrer med Jesus på denne jord. Og at man stille og roligt i sit kristne liv bliver mere moden at vokse til, og føler en større bevidsthed for, hvordan man vandrer, hvordan man bruger sin tid, hvordan man bruger sit virke på jorden osv., det tror jeg på er super sundt og rigtig, rigtig godt at være alvorlig omkring. Man skal ikke blive panisk omkring det, men man må ligesom tænke på, at Jesus har også en vilje for vores tid og vores energi på denne jord, fordi han ønsker, at vi må overgive vores liv til ham. Det hele må på alteret, og vi må overgive vores liv til ham, men med et villigt hjerte, for bliver det ikke med et villigt hjerte, så bliver fødslen i det ikke rigtig sund og god. Så går man lidt vandartet rundt, lidt vandskabt rundt, fordi man ikke rigtig har overgivet det med et frit hjerte. Så det er ikke noget, der kan tvinges frem, de her ting, jeg snakker om.
Men hvis Jesus inspirerer, han snakker til en, så er det måske også fordi, at han kan se, at der er potentiale til, og det er realistisk, at man kan lægge det over i hans hånd, nemlig en dybere indvielse. Ja, det var det. Så bare lige for at slutte de her tanker omkring bliv i vej, så bliver jeg også jer. Det handler jo om, at vi også har en aktiv deltagelse i vores frelse, at vi må også søge